endnu ikke et sted, hvor vi med sikkerhed ved, hvem der står bag. Men der må ikke være tvivl om, at alt tyder på, at det er en professionel aktør, når der er tale om så systematisk en operation på så mange lokationer, stort set simultant. Der er tale om det, som jeg vil definere som et hybridangreb med forskellige typer af droner. Der er tale om handlinger, som kan være til fare for vores sikkerhed og frihed.